Ja. Så på YouTube, ikke? Altså. Ja, nu kommer jeg til mange næststykker, for han sagde sådan, der er noget galt i logistikken, kunne jeg se. Jeg har fundet de her ost, de er så gode, de smager nu. Hvad er det for? Det er lidt rigtigt. Sådan. Sådan der. Ja. Så. Det kan godt være, det får. Smager noget. Det smager noget. Sådan. Så skal vi lige presse. Det starter nu. Så er det der. Så har du skal vi lige have her. Super her. Så kører vi. Det er sådan lidt over i hele. Jamen altså, der er ikke noget til det. Så. Og så har vi så her. Det skal være lige med ost på den.